Serven over. Af 1. Serven over. 2-1. Serven over. 5-2. Serven over. 4-7. Serven over. 8-5. Serven over. 6-10. Serven over. 11-6. Ophold.
analyserer skal jeg lige gøre opmærksom på, at det er hjemmeholdets point til venstre på disse pointtavler. Bane Harbo Pure, 20 sekunder. Bane Harbo Pure, 20 sekunder. Martin. Down over. Jordan. Down over. 12-15. Hey!
13-15. Fjorten-femten. Femten. Over. Sejsten, 15. Down over. 16. Alisa. Sytten. 16. Sytten. Atten. Sytten. Nitten, 17. Tyve, sætbold, 17. Over. 18-20.
Daniel, gør dig klar. Sæt. Første sæt vundet af Værløse 21-18. Bane Harbo Pure, 20 sekunder. Bane Harbo Pure, 20 sekunder. Ja, kan du skynde dig lige her på... kan du ikke lige sige det til Anders? Så må han lige spørge på en. Andet sæt. Af 0. Spil. Alisa. Down over. 1-0. Down over. 2-1. Out. 3-1. Down over. 2-3. Ja, 3.
Bolden over. Af 4. Down over. Seks. Down over. 7-6. Daniel Ditte, du gør jer altså klar. Down over. Af 7. Down over. 8-9. Down over. 10.
dommeren. Ja. 11-10, ophold. Bane Harbo Pure, 20 sekunder. Bane Harbo Pure, 20 sekunder. Ditte, inden du starter, vi skal lige have prøvet en håndfuld bolde mere. Eller lige have bukket dem. Er den der... en rør er tom, den? Ja. Bare lige, så vi ikke løber tør på 20. Ja, det er elve, ti. Spil. Tolv, ti. Ratten, 10. Sound over. 11, 13. Daniel! Nu har jeg sagt det til jer så mange gange. En gang til, at I forsinker spillet mellem duellerne, så får I en advarsel. Men vi skal lige... I skal ikke snakke sammen mellem duellerne. Det er ikke nødvendigt. Man må godt lave aftaler med hinanden. Ved du hvad? Ikke hver eneste gang. Gå ind og spil nu. Jo, det må man gerne. Nej, det må man ikke. Husk på at forsinker spillet. Down over. 14-11. Bold, ja. Oh! 15-11. Over. 12-15. Tretten-15.
Serven over. 16-13. Serven over. 17-14. Jordan. Ten. Serven over. 19-15. Serven over. 16-19. Matchbold 17. Serven over. 18-20. Kampen vundet af